Jamen, de fleste kalder mig Knud. Dem, der skal være sådan lidt morsomme, de kalder mig Knutti, men det bryder jeg mig ikke om. Det var jeg ikke i går sidst på eftermiddag. Ja, de er vel pæne nok. Jamen, det er jeg hver morgen. Ved jeg ikke om. På 10 år siden. Jamen, det er der ikke nogen, der ved. Er der nogen, der har prøvet at regne ud på det? I bad, det var brusebad, du mener, ikke? Ja. Ja. Lang tid, det var i vinterferien. Nej. Hvorfor ikke? Jeg synes, det er svineri. Altså, det er griseri, papir og bøger. Nej. Dem fra faggruppen. Jamen, det var jo efterårsferien. Ingen kommentarer. Jeg er sproglig. Ja. Altså selve ordforrådet, men jeg kan ikke læse. Nej. Ja, det synes jeg selv, jeg er, men jeg kan da godt en gang imellem komme lidt i tvivl. Ja, det kunne jeg godt tænke på, for det gør jeg samtidig. Nej, overhovedet ikke. Ikke andet end tankerne i hvert fald. Det er jeg nødt til at svare ja til. Lavsikola nede fra Harbo, eller hvad sådan noget hedder. Ja. Mors. Synes jeg. Vi har fået mange unge lærere, som friske unge. Ja, jo, det synes jeg. Ja, det har jeg da. Ja. Ikke hver dag, men ret tit. Ja. Jeg drikker nok 4 krus om dagen, tror jeg. 4 kort. Krus, store krus. Vand. En grimme en. Jeg har ikke nogen, tror jeg ikke. Nej, gider jeg egentlig ikke. Der er nogen, der kalder mig damse og sådan noget, og det er jeg ikke så vild med. Nej, og jeg har heller aldrig praktiseret det. I'll never be the bravest of